Hej. Så vil vi lige se noget sjovt. Sofie sidder ligesom rimelig meget fast i en gynge. Jeg har fået den ikke. Prøv at komme op. Se mig. Okay, jeg prøver. Du skal ligesom ikke helt op, vel? Du skal bare... Den kommer nu! Okay, jeg kan ikke gå! Og nu skal vi tjekke Lulu ned i den, bare fordi hun kan sidde fast i den. Så, ned med dig. Jeg tror seriøst, at min røv er for stor. Du kan godt. Se, jeg mener. Og så knækker hele døgnet sammen, ikke? Klask, så skal du betale en ny. Ja. Åh, jeg gled lige ned i den, mand. Kan du så også komme op? Nej, ikke nu. Vi vender lige tilbage. Jeg skal lige gynge hende lidt.